Binominalfordeling er et forsøg med kun to mulige udfald, nemlig gunstige og ugunstige, som også kaldes succes og fiasko. De to udfald er ikke afhængige af hinanden. Når man udfører binominale forsøg n gange, antager vi, at sandsynligheden for succes i det enkelte forsøg er det samme hver gang. Denne sandsynlighed kalder vi for P. Det er uafhængigt mellem de enkelte forsøg, det vil sige, at udfaldet af den ene ikke påvirker udfaldet af den næste. Hvis vi lader den stokastiske variabel x tælle antallet af succesudfald af de n forsøg, vi siger, at x er binominalt fordelt med sandsynlighedsparameter p og antalsparameter n. Dette skrives som x slash b, parentes n, p, parentes slut. Ja, hvis vi skal finde sandsynligheden for, at vi får 3 6'er og 5 kast, så skal vi igennem 3 trin. Og for at svare på de her, opstiller vi så to udfald, succes og fiasko. Og vi lader x tælle, hvor mange succeser vi skal have, så x er binominalfordelt med antalsparameter 5 og sandsynlighedsparameteren 1/6. Og vi her i trin 1, der har vi så opstillet en tabel, og vi ved allerede, at vi har 5 kast, så det kan vi skrive her. Og vi ved, at vi har 3 succeser og 2 fiaskoer, så S det så står for succes og F for fiasko. Så hvis vi nu siger, at de 3 første kast af succeser, så det vil sige, der slår vi en 6'er, så har vi 2 sidste, som er fiaskoer. Så kan vi så skrive sandsynligheden for det her udfald. Der vil så sige, at de 3 første kast, det vil sige 1/6, og de 2 sidste, igen som er fiasko, det kan fx være 5/6. Ja, vi har nu slået de 5 gange her, hvor vi så i alt har fået 3 succeser og 2 fiaskoer. Det kan vi sætte ind i en formel, der hedder, hvor vi gør det ved at sætte ind på succesernes plads og fiaskoernes plads, de udfald, vi har fået. Det går vi så videre, og så regner vi ud og siger, alle succeserne oplevede det tredje, fordi vi fik 3 succeser, og alle fiaskoerne oplevede det i anden, fordi vi fik 2 fiaskoer. Og det giver så i alt 0,003215. Og det vil sige, at sandsynligheden for at få præcis den kombination af 3 succeser og 2 fiaskoer er 0,32%. Og hvis vi og det er lige meget, hvilken rækkefølge vi tager det i. Man kan fx også sige, at man først slår en fiasko, og så slår en succes og en fiasko, og så 2 succeser til sidst. Det er lige meget, hvilken rækkefølge man tager det i. Det giver det samme resultat i sidste ende. Og vi er så gået videre til trin 2 nu, hvor vi tager fat i binomialkoefficienten, som er den, vi kan se herovre. Her optræder n fakultet, hvilket vil sige, at hvis vi har 5 fakultet, så tager man alle tallene mellem 5 og 1 og ganger med hinanden. Vi vil nu her prøve at sætte vores tal ind i binomialkoefficienten, og her har vi så 5 og 3, som er, vi har 5 kast, og vi vil gerne have 3 succeser, så det er derfor det, vi sætter ind her, fordi vi har n, som er antalsparameteren, og 3 som er succesparameteren. Og hvis vi så sætter tallene ind her, så ender det med, når vi når herud, at 3, 2 og 1, at de går ud med hinanden. Og sidst ender vi så med at få 20 delt med 2, som er lige med 10. Og det vil så sige, at der er 10 forskellige måder, vi kan få 3 succeser og 5 kast på. Ja, og lige for at opsummere det hele, så fandt vi ud af i trin 1, der var hvor sandsynligheden er 0,3215%. Hvorimod i trin 2 fandt vi ud af, at der var 10 måder, vi kunne få 2 fiaskoer og 3 succeser på i alt 5 kast. Og så i trin 3, der finder vi ud af, ved at sætte de 10 måder ind gange med vores sandsynlighed, som svarer til 0,03215, også svarer til 3,2%, så vi har fundet ud af i alt, eller at der er 3,2% chance for at få 3 succeser på i alt på 5 kast. Ja, og hvis vi så skal regne med nogle andre tal, end som vi lige har regnet med, så skal vi, hvis vi får givet sandsynlighedsparameter, antalsparameter og antal succeser, så kan vi sætte den her form her, og så får vi regnet vores sandsynlighed for, hvor mange succeser eller fiaskoer der er.